Jeg trængte til at snakke op, ikke tale, bare snakke, som man gør det vist for Valby Bak, som man gør det vist for Valby Bak. Så jeg vendte studen, ja, jeg stak studietårnet ud, og tagede op af den første bil med en jyde krog. Fyldte mig på en smøg, jeg kunne bare ryge fra pakken. Så begyndte vi at snakke, ikke tale, bare at snakke, som man gør det vist på Valby Bakke, som man gør det vist på Valby Bakke. Men han kunne se os ned, at jeg havde klædt mig ud, og jeg var langt fra hurtig nok ved havelån. Han sagde, man ser det straks, det er måden, som du ryger på, og det er måden, som du taler på, det er tykkelsen på din tegnebog. Og så begyndte vi at snakke, vi talte bare at snakke, så man gør det vist på Valby Bakke, så man gør det vist på Valby Bakke. Men han kendte alt til mig, han var min gamle klasselærer. Jeg kunne knap nok kende ham, men pludselig kunne jeg huske, hvad han skrev i min karakterbog. Du kan jo lade, hvis du vil det, men hvad er det egentlig, du vil nå? Og så begyndte vi at starte og skrive ting i din bog. Hvad vil du med dit liv? Hvad kunne din erhvervsplan være? Det eneste har vi nu stadig til at stå her.